Rutinen har taget over på vores tennisklubs anlæg i disse dage. Den lokale klub er nemlig vært for de danske veteranmesterskaber i tennis, og i deltagerfelt med spillere helt op til 79 år kender man alt til begreber som forhold og baghold. I flere rækkerne deltager nogle af de bedste spillere i landet, og at de alderen til trods fortsat kan præstere seværdigt tennis på højt niveau, garanterer turneringslederen. Det er jo et af de højeste niveauer i Danmark, når der spilles som DM. De bedste spillere fra hele landet deltager, og ja, der er også europamestre i landet, så det kan ikke blive højere. Veteranerne er heller ikke kommet til års bare for hyggens skyld, uanset alderen handler det fortsat om at vinde. Og der har været situationer, hvor turneringslederne er blevet bedt om at afgøre en tvist om en bold. De vil gerne forsøge, hvis de kan, at undgå at se, at bolden er inde eller ude. Ikke? Men det må vi så råde mod på at finde ud af, om de kan komme videre i spillet, og det lykkes. Mesterskaberne er det sportslige højdepunkt i forbindelse med årets tennisklubs 100-års jubilæum i år. Og klubbens formand er stolt over, at tennisveteranerne på den måde er med til at kaste glans over jubilæet. Det vi vil bruge stævnet på, det er at vise klubben frem for hele Danmarks til gamle eller ældre tennisspillere, som kommer her. Der er nogen fra Skagen og til Bornholm. Der er ca. 150 deltagere, og det er en rigtig god måde at få Vestjylland og Aarhus by fremvist til de her aktive deltagere. Efter et par sæsoner med svigtet medlemstal fik årets tennisklub sidste år 90 nye medlemmer, og klubformanden håber, at DM for veteraner også kan være med til at give klubben et medlemsmæssigt løft. Det giver i hvert fald ikke færre, men det er ikke baggrund for, at vi laver det her. Det er mere begivenhed i vores jubilæumsår. Men kommer der nogle nye medlemmer, så skal vi nok tage godt imod dem. Veteranmesterskaberne bliver indledt allerede i lørdags, og efter en stribeindledende kampe venter der semifinaler fredag og finaler lørdag. Omkring 150 spillere fra hele landet deltager i stævnet. Og på den måde nåede vi frem til en nordjysk vejrudsigt. På gensyn.